Bismillahirrahmanirrahim. I dag lørdag den 16. november 2013. Vi har med al-usul al-thalatha at gøre. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. نبينا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن خير الكلام كلام الله العلام وخير الحديث حديث رسوله الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. يقول عليه الصلاة والسلام عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وهو على كل شيء قدير. أما بعد. Vi har nået frem til, hvor forfatteren, alayhi rahmatullah, han siger, al-aslu al-thani, den anden hovedpunktet, som han skulle nævne, ma'rifatu din al-islam bil-adillah, ma'rifatu din al-islam bil-adillah, wa huwa al-istislamu lillahi wa tawhid. At kende Allahs din, subhanahu wa ta'ala, al-islam, at kende til Allahs din, som blev kaldt al-islam, bil-adillah, med beviserne, wa huwa al-istislam, at underkaste Allah subhanahu wa ta'ala wa tawhid. Hvad betyder al-istislam? Hvad betyder al-istislam? Al-istislam, det betyder at underkaste sig til Allah subhanahu wa ta'ala bil-inqiyad, at rette sig efter det. Wa ta'ah, adlydelse. Vi har mange punkter, som desværre mange mennesker har forsømt. Hvorfor? Fordi at rette sig efter Allahs din, det betyder ikke at begynde at finde undskyldninger. Hvis du siger al-inqiyad, inqaddu, det betyder jeg følger efter. Al-inqiyadu lahu bit-ta'a, at følge efter det med adlydelse. Adlydelse til hvem? Adlydelse til Allah og adlydelse til hans profet sallallahu alaihi wasallam. Wal bara'atu min ash-shirk wa ahlihi, og at tage afstand fra hvem? Fra shirk. Og hvad er shirk? At stille partner ved siden af Allah. Der er mange mennesker, der siger, hvad betyder det at stille partner ved siden af Allah? Det betyder at du tilbyder en anden Gud end Allah subhanahu wa ta'ala. At du værdisætter en anden Gud ved siden af Allah. At du opløfter en anden Gud end Allah. Det kan være mange ting. Det behøver ikke være noget status, som mange mennesker tror, hvor de siger, at det skal være en statue, hvor man tilbyder. Nej. At værdisætte noget, som er guddommeligt. Ligesom nu om dagen, hvor folk værdisætter demokrati. Hvor folket nu om dagen værdisætter demokrati. Og demokrati er en din. Demokrati er en din, der musier islam. Det er bare et eksempel. Og det er derfor, når man underkaster Allah subhanahu wa ta'ala i at følge i de adlydelse, og at tage afstand fra shirk, og så dem der udfører ligesom shirk, store shirk, de store handlinger, som er i modstrid mod islam, og tager afstand fra de mennesker, Og det kan indbære mange ting, og det er derfor han siger, al-istislamu lillahi bit-tawhid, at underkaste sig til Allah med tawhid. Og så skal vi ligesom kigge på, hvad er det han hentyder til den her Sheikh Muhammad alayhi rahmatullah, hvor han siger, ay bi an yastaslima al-'abd li rabbih istislaman shar'iyya, at man underkaster sig til Allah subhanahu wa ta'ala den rigtige underkastelse, som er acceptabel.
وذلك det kan være بتوحيد الله عز وجل at se at Allah subhanahu wa ta'ala er en وإفراده بالعبادة når man tilbeder ham alene وهذا الإسلام هو الذي يحمد عليه العبد og det er den islam som man skal være taknemmelig over når man udfører det ويثاب عليه og han får belønning for det أما الاستسلام القدري فلا ثواب فيه at underkaste sig hvad der kommer af diverse udenfors handlinger så er der ingen belønnelse for لأنه لا حيلة للإنسان فيه hvorfor? Fordi der kan ske nogle ting som hverken mig eller dig kan have en indflydelse på ligesom Allah siger i surat Al-Imran vers nummer 73 Abdurrahman du skal skrive ayat surat Al-Imran vers nummer 83 Allah subhanahu wa ta'ala siger وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ وَلَهُ til ham أَسْلَمَ har folket underkastet sig hvordan dem i himlen og dem på jorden طَوْعًا med deres vilje وَكَرْهًا om de ikke kan lide det men selvom de har gjort det uden de havde nogen indflydelse på det وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ og til ham vender det tilbage men hvordan kan man gøre det? Der er nogle ting som Allah bestemmer ligesom der er nogle ting som folk er nødt til at forstå at hvad Allah foretager sig yani et person har fået et barn og Allah fjerner barnet fra ham afgørelse af disse ting er ikke menneskeligt det er Allah subhanahu wa ta'ala at folket har nogen indflydelse på nogle ting som vedrører dem i form af handlinger ligesom hvis de skal ned i et hul og der er yderligere nogle ting som er forudsete så skal de forebygge det så kan de selv bestemme om de vil gå ned eller ej men her snakker Allah subhanahu wa ta'ala om de skabninger eller de skæbne som kan ske et menneske hvor han har ingen indflydelse på og det skal man underkaste sig lige meget hvad muslim og kafir og det har det ingen indflydelse på overhovedet og imamen han siger وَالْإِنْقِيَادُ لَهُ بِالطَّاعَةِ وَالْإِنْقِيَادُ لَهُ بِالطَّاعَةِ الْإِنْقِيَادُ at når man virkelig underkaster sig så skal man rette sig efter det بالطَّاعَةِ adlydelse men så skal vi lige kigge på hvad betyder adlydelse hvad er at adlyde hvem skal man adlyde og hvorfor skal man adlyde mange spørgsmål hvem skal man adlyde man skal adlyde Allah subhanahu wa ta'ala i alt hvad han har sagt til os i Koran og i Sunnah hvorfor skal man adlyde fordi det er Allahs din og Allah har skabt os til at tilbede ham alene hvordan kan man modsige den her adlydelse når man vender ryggen til hvad Allah siger det betyder at du har hørt hvad Allah har bedt dig om og du gør det modsat af det og det er at høre efter hvad det blev sagt Allah siger I skal ikke komme i nærheden af zina وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا lad være med at komme i nærheden af zina og så begynder du at udføre disse hændelser hvorfor? Fordi lysten er der det betyder at du har ikke hørt efter det er et synd men alligevel et menneske skal lære sig selv at rette sig efter det budskab som Allah har givet til os men en af de groveste det er når Allah advarer os om shirk Allah advarer os om shirk og siger til os at vi skal ikke komme i nærheden af shirk vi skal ikke ligesom begynde at danne kompromis med vores din fordi
Når man begynder at gå kompromis med vores din, og specielt da de vedrører tawhid, allerede her, så kommer de øvrige punkter til at være ligegyldigt. Og det er derfor, at imam siger, وَالْبَرَاءَةُ مِنَ الشِّرْكِ وَأَهْلِهِ. وَالْبَرَاءَةُ, at tage afstand fra hvem? Fra shirk. Og at tage afstand fra befolkningen, som udfører shirk. Hvordan det? Det kan man, da Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Mumtahina, vers nummer 4. Surat al-Mumtahina, vers nummer 4. قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيم. Der har været en god gerningsved Ibrahim alaihi salam. وَالَّذِينَ مَعَهُ, og dem som er sammen med ham. إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ, da de sagde til deres befolkning, Inna bura'a'u minkum, vi tager afstand fra jer. Wa mimma ta'budun, med det som I tilbyder. Min dunillah, i stedet for Allah. Kafarna bikum, vi har dannet kufr på jer. Wa bada baynana wa baynakum al-adawatu wal-baghdha. Her starter to ting. Al-adawa. Al-adawa, det betyder had. Wal-baghdha. Wal-adawa kan være håndligt, håndgribeligt. Wal-baghdha, de had. Den adawa kan være håndgribeligt. Wal-baghdha, det betyder had, som er indvendigt i hjertet. Det kan også vises i kropssprog. Abada, for evigt. Hvordan for evigt? Så længe at I er på den her vej, så vil I være sådan der. Hatta tu'minu billahi wahda, til i denne ibadah, i denne tilbedelse til Allah alene. Hvis I kigger på den her ayah, så har Allah subhanahu wa ta'ala fortalt om Ibrahim alaihi salatu wassalam, som er Abul Anbiya, faderen af samtlige profeter. Og det han har gjort, Ibrahim alaihi salatu wassalam, er noget af de bedste eksempler, som mennesker kan lære af. Hvor nu om dagen, hvor folk opfordrer folk til shirk, eller opfordrer folk til haram, og begynder at relatere tingene i henhold til ijtihad. Og det er det, at mange mennesker begynder at sige, vi er nødt til at gå i kompromis. Hvorfor? Fordi vi har nogle behov, der skal dækkes. Derfor mennesker nu om dagen begynder at gå på kompromis med deres din. Fordi deres behov er nødvendighed, som de ævler og gævler om. Derfor mange af dem siger, vi er nødt til at gå i kompromis. Så vi er med til at sælge noget af vores din, så vi kan optjene dunya. Der er mange af jer, der siger, hvad er det han snakker om ham der? Det skal jeg nok fortælle jer. Når Allah subhanahu wa ta'ala har sagt til os, at selve hukum tilhører ham, og den tilhører ingen andre andet end ham subhanahu wa ta'ala, og vi skal rette henvendelse til ham, og ingen andre andet end Allah subhanahu wa ta'ala. Og når menneskerne begynder at lave om, og begynder at sige, vi er nødt til at gå på kompromis, for at vi kan skaffe nogle menneskelige rettigheder i det her land eller i nogle andre lande, så spørger vi, hvad er det for nogle rettigheder? Disse rettigheder kan være gyldige, og de kan også være ugyldige. De kan være gyldige for muslimer, og de kan være ugyldige. Men for at du kan opnå noget, så skal du sælge noget. Så skal du opgive noget. Så skal du være med i vores båd. Du skal sejle med os. Du skal være i samme båd, og så skal du sejle med os. Og så skal du begynde at danne dig et parti, eller være med til at vise, hvem du er. Og det betyder, som mange ligesom tit og ofte opråber om, og siger, vi skal ikke sælge vores din, men vi skal implanteres i det her samfund. Og så begynder de at komme med noget, som er Yusuf alaihi salatu wassalam, al-Najashi
radiyallahu anhu wa arda, også nogle andre aspekter. Men kort og kontant, Yusuf alaihi salatu wassalam siger i surat Yusuf, vers nummer 40, Inil hukmu illa lillah, selve dom tilhører Allah. Amara, alla ta'budu illa iyyah, har sagt til jer, at I skal ikke tilbede andet end ham. Surat al-Qasas, vers nummer 70, Allah siger, Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hukm, wa ilayhi turja'un. Lahul hamd, al taknemmelighed tilhører Allah. Vers nummer 70. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Taknemmelighed tilhører ham først og fremmest. Walahul hukum, og selve dømning tilhører ham. Wa ilayhi turja'un, til ham vender I tilbage. Surat al-Shura, vers nummer 42, Allah siger, وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكُمُهُ إِلَى اللَّهِ. Hvis I er uenige om noget, så skal tingene vendes tilbage til Allah, og det er hans Koran, og det er hans Sunnah. Surat al-An'am, vers nummer 57, Allah siger, Inil hukmu illa lillah, yaqussul haqqa, wa huwa khayrul fasilin. Selve hukum tilhører Allah, yaqussul haqqa, han fortæller dig sandheden. Wa huwa khayrul fasilin, og det er ham, der dømmer mellem dem, som er uenige. Al-An'am 57, 5-7. Og det er derfor, at det er vigtigt for os, når vi læser, hvad er det Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt til os, er det fordi vi skal pynte vores hjem med det, eller fordi vi skal lære noget af det. Og det er derfor, når Allah har sendt profeterne, han har sendt dem, fordi de skal dømme med Allahs lov. Derfor i surat al-Baqarah, vers nummer 213, Allah siger, وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِيمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ. وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ, Allah har sendt med dem bogen, بالحق, sandfærdig, لِيَحْكُمَ, for at dømme, بَيْنَ النَّاسِ, mellem mennesker, فِيمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ, de som de er uenige om. Og det er derfor i surat al-Nur, vers nummer 47-51, hold jeres ører meget stive, og lyt hvad Allah siger. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ, de siger, at de tror på Allah og hans profet. وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ. وَأَطَعْنَا, adlyder, ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِّن بَعْدِ ذَلِكَ. Og nogle af dem, de vender om. وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ, og disse folk, de er ikke troværdige. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Da det blev kaldt til Allah og hans profet til at dømme blandt dem, så er der en del af dem, der vender ryggen til. وَإِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقِّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. Og hvis de ved, at sandheden ligger i deres hænder, så kommer de og opråber efter det. Afi qulubihim marad, eksisterer der en sygdom i deres hjerte? Am irtabu, eller at de går amok? Am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu, bal ulaika humuz zalimun. Er de ikke bange, at Allah straffer dem, subhanahu wa ta'ala, eller at de går imod Allah og hans profet? Bal ulaika humuz zalimun. Disse mennesker, de er de værste. Al-Zalimun her, når de går imod Allah, så er de ligesom mushrikun. Innama kana qawlul mu'minin, den udtalelse for dem, som er trofaste. Idha du'u ila Allah, når de blev kaldt til Allah, wa rasuluh, hans profet,
liyahkuma til at dømme bainahum mellem dem, ay yaqulu, så skal de se, sami'na wa ata'na, vi adlyder, vi hører, wa ata'na, sami'na, vi har hørt, wa ata'na, vi har adlydet, wa ulaika humul muflihun, det er dem, som får succes. Det er dem, som får succes. Det er sjovt, at alle de her ayat, alle de her nusus, tekster, som mange mennesker tit og ofte kigger bort fra. Hvorfor? Fordi mange af dem, de adskiller sig selv til at kalde til tawhid, men i realiteten, det gør det ikke. De kalder faktisk til taghut og tilbydelse af taghut under et andet udtalelse, som de kalder al-maslaha. Al-maslaha, behovet. De har et behov, og den behov skal dækkes, og det er derfor, de kalder det maslaha og mafsada. Og de benytter sig af fiqh-relaterede punkter. Og i tawhid, man må ikke benytte sig af fiqh-relaterede punkter. Fordi tawhid tillader ikke, at man danner shirk eller deltager i shirk, med mindre der er ikrah. Og ikrah betyder tvang. Men disse mennesker monopolerer med hjernen på folk og lyver på vegne af Allah subhanahu wa ta'ala. Og dette ting har vi hørt gang på gang. Og inshallah, jeg skal nok holde en ders og fortælle præcis, hvor hopper kæden af for dem. Og deres ilm, den kan være nyttig i nogle af punkterne, og de misbruger ilm på nogle andre punkter, for at halal gør nogle ting, eller haram gør nogle ting, som Allah har gjort. Enten halal eller haram. Allah siger i surat An-Nisa, vers nummer 59-62, Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul. Og de fast troende adlyd Allah og adlyd hans profet. Wa ulil amri minkum, og jeres ledere, hvis de er muslimer selvfølgelig. Fa in tanaza'tum fi shay, hvis I er uenige om noget indbyrdes, farudduhu ila Allah wa Rasul, så skal I vende tilbage til Allah og hans profet, det vil sige til Koran og Sunnah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, hvis I er blandt dem, som tror på Allah og dommedagen, dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila, det er bedst for jer, og det er bedre, end I kommer med jeres egen fortolkning. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, kan du ikke se til dem, som siger, at de har dannet, yaz'umun, az-za'm, det betyder, at de viser som om de er troende. Annahum amanu, de viser som om de har dannet iman, trofaste, bima unzila ilayk, de som blev nedsendt til dig, o Muhammad, wama unzila min qablik, og det der blev sendt før dig, yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, de ønsker, at de bliver sendt til at dømme i taghuts domstol. وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ, Allah har bedt dem om at danne kufr på det. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا, og shaitan monopolerer med dem, og det er derfor shaitan har leget med deres hjerne om det. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, nu taler man med dem med fornuft, hvis man taler med dem, ta'alaw, kom, ila ma anzal Allahu wa ila Rasul, kom til det der blev nedsendt af Allah og hans profet. Ra'ayta al-munafiqin, nu ser du dem som er hyklere, yasudduna anka sududa, ligesom de står og skubber tingene fra den. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, hvad så hvis de blev ramt af en hændelse som de selv har været med til at skabe? ثُمَّ جَاءُوكَ, så kommer det herefter, يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ, de sværger ved Allahs navn, إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا, de vi ønsker at de skal være noget godt, إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا,
Ja sheikh, vi ønsker kun noget godt. Vi ønsker at umma kommer frem. Vi ønsker at vores søstre bærer hijab og brødrene går med skæg. Vi ønsker at en muslim er en muslim og en kafir er en kafir. De kommer med nogle udtalelser. Når du lytter til det, så siger du na'am. Sandt. Wallah al-azim. De du siger sandt. Hvorfor? Du bliver manipuleret. De siger, at vi har nogle rettigheder, som vi er nødt til at skaffe. Hvorfor? Vi er bange for, at de her kuffar tager vores rettigheder. Vi er bange for, at de der kuffar begynder at gå imod os. Vi er bange. Hvad er det, du er bange for? Du er bange for, at der sker muslimerne noget. Så siger Allah, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Har Allahs jord ikke været stor nok, så I kan lave hijra fra det? Nej. Hvorfor skal vi rejse, når man kan få bistandshjælp? Hvorfor kan vi rejse, når jeg kan blive en stor sheikh i Danmark, hvor i mit land jeg er ukendt? Hvorfor skal jeg rejse, når jeg kan vise, hvem jeg er blandt befolkningen? Det er derfor, når de vurderer tingene i henhold til al-maslaha og al-mafsada, så er deres bygning på den her sag er i henhold til deres lyst og begær. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala siger om dem, når de svarer tilbage, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. De vi ønsker kun de gode, og vores hensigt niya, den er halal inshallah ta'ala. Læg mærke til hvad Ibn Taymiyyah svarer på disse folk i Majmu' al-Fatawa, bind nummer 12, side nummer 339 til 340. Majmu' al-Fatawa, bind nummer 12, side nummer 339 til 340. Han siger: ذم الله عز وجل المدعين الإيمان بالكتب كلها. Allah har talt om dem, som har hævdet om, at de har dannet tro på samtlige bøger. وهم يتركون التحاكم إلى الكتاب والسنة. Og de forlader at bruge dømning af Allahs bog og hans sunnah. ويتحكمون إلى بعض الطواغيت المعظمة من دون الله. Og de vil hellere benytte sig af tawaghits lovgivninger i stedet for Allah. كما يصيب ذلك كثيرا ممن يدعي الإسلام. Det der er hændelse har ramt flertal af mennesker, som hævder at de er muslimer. وينتحله في تحاكمهم إلى مقالات الصابئة الفلاسفة أو غيرهم. Og det der er ramt af dem, som blev kaldt sabi'a. Det vil sige, det er en gruppe, som blev kaldt sabi'a og filosofer eller nogle andre. أو إلى سياسة بعض الملوك الخارجين عن شريعة الإسلام. Eller de følger nogle konger, som er kommet ud af islamiske sharia, min muluk turki og ghayrihim. At de her tyrkiske konger, og de her tyrkiske konger, det er tatar i de her sammenhæng. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى كِتَابِ اللَّهِ. Når man siger til dem, kom til Allahs bog og Muhammeds sunnah, أَعْرَضُوا عَنْ ذَلِكَ إِعْرَاضًا. Så har de vendt ryggen til os. وَإِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةً. Hvis de blev ramt af en hændelse, فِي عُقُولِهِمْ وَدِينِهِمْ وَدُنْيَاهُمْ. Med deres hjerne, eller deres religion, eller deres almindelige liv, بِالشُّبُهَاتِ وَالشَّهَوَاتِ. Med lyster, بِالشُّبُهَاتِ tvivlsomme, وَالشَّهَوَاتِ lyster, أو في نفوسهم eller med deres indre, وأموالهم og deres penge, أو في نفوسهم وأموالهم عقبوا على نفاقهم. Så falder de tilbage på deres hykleri. قالوا, de sagde, إنما أردنا أن نحسن بتحقيق العلم بالذوق. Vi ønsker at rette op i den her viden med vores ذوق, med vores smagsløg. ونوفق بين الدلائل الشرعية. Og vi ønsker at der skal være kompromis mellem beviserne. والقواطع العقلية. Og vores illustration af hjernen er med til at skabe det her. التي هي في الحقيقة ظنون وشبهات. Og hvis man vender det tilbage, så kan man se at det er nogle tvivlsomme tanker, og det er nogle forlystelse opgaver som det her danser. Det er ikke mig der siger det. Det er Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi wa barakatuh. Det er faktisk sjovt
når jeg kigger på Sheikh Muhammad Rashid Rida, når han taler وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهِ, den tidligere nævnte ayah, så siger Sheikh Rashid Rida alayhi rahmatullah i Tafsir al-Manar, en stor mufassir, Tafsir al-Manar, bind nummer 5, side nummer 227, han siger: وَالْآيَةُ نَاطِقَةٌ بِأَنَّ مَنْ صَدَّ وَأَعْرَض. Selve ayah taler med dem, som går imod og vender ryggen til عَنْ حُكْمِ اللَّهِ, om Allahs hukum og hans profet, عَمْدًا, med vilje, وَلَا سِيَمَا بَعْدَ دَعْوَتِهِ إِلَيْهِ وَتَذْكِيرِ, efter man har sagt til dem, det I gør er shirk. فإنه يكون منافقا لا يعتد بما يزعمه من الإيمان. Og herfra bliver han sat til at være hyggelig, selvom han hævder, han har dannet iman. وما يدعيه من الإسلام, og lige meget hvad han kommer ud af udtalelser, at han er trofast muslim. Og det er derfor, at det er vigtigt for os at vide, hvad er de her mennesker gør. Hvem er det, de prøver at narre? Er de sig selv? Er de muslimer? Er det fordi de prøver at komme ligesom ind på nogle emner, for at få menneskerne ind i disse tanker, for at fortælle, at nu skal vi ligesom handle i henhold til det nye system, vi benytter os af. Og det nye system her er det nye demokrati. Ja, det er ikke hensigten af, at jeg skal ligesom tale om det, men vi kommer ind på det, fordi hvad betyder al-inqiyad, hvad betyder ta'a? Det er derfor, jeg har prøvet ligesom at give jer sådan en lille smagsprøve, så I kan ligesom selv herfra begynde at danne jer nogle idéer, hvor hopper kæden af. Som de fleste af jer ved, at kæden kan hoppe af, når man ikke sætter et system i sin viden. Når man ikke sætter et system i sin viden. Og det er derfor, kæden hopper af, når man begynder at sige, at der skal være ijtihad i tawhid. Der skal være ijtihad i tawhid. Yani, vi ved alle sammen, at Allahs hukum er den. Og hvis man vælger noget andet end Allahs hukum, og siger noget andet end Allahs hukum, som man vælger og vil underkaste, de kufur. Det siger de også. Men kæden hopper af siger, de bruger ordet darura. Og vi har en specifikke ting, som vores ulama har sagt, det er وَالضَّرُورَةُ تُقَدَّرُ بِقَدَرِهَا. Og darura er mellem halal og haram, ikke mellem iman og kufur. Husk at skrive det bag jeres ører. Når vi snakker om darura, så er det mellem halal og haram. Det har ikke noget med iman og kufur. Det er to forskellige illustrationer. Og det er derfor, og det er derfor, at det er vigtigt for os at forstå, hvad er iman og hvad er kufur. Illustrationen er sådan der. Iman og kufur, så har det noget med tawhid, og det har noget med det der musiyat tawhid. Når vi snakker om halal haram, så skal vi se darura, hvordan jeg er sulten, jeg befinder mig i et eller andet ørken, eller jeg befinder mig i et eller andet skov, der er ikke noget mad, der er kun vildsvin. Og hvis jeg ikke spiser det, så dør jeg. Det der darura, det betyder en nødvendig hændelse. En nødvendig hændelse, det har ikke noget med iman og kufur. Hvis jeg spiser svin nu, hvis jeg går ned i Netto, og jeg køber svin, og jeg kommer hjem med det, og jeg siger, jeg ved godt, svin er haram, men jeg har ikke penge til noget andet, derfor jeg køber svin og spiser det. Er jeg kafir, hvis jeg udfører den hændelse? Svaret er nej. Men hvis jeg siger, at svin er halal, og jeg har ret til at spise det, her vil jeg være kafir, fordi jeg har lavet istihlal, det er noget andet. Men med hensyn til iman og kufur, hvad er det, der ligger ud for det? Det, der ligger ud for det, det er et ord, der hedder al-ikrah. Al-ikrah, tvang, al-ikrah. Og det er derfor, de mixer mellem darura og ikrah. Og det er derfor, deres forståelse for tawhid og deres forståelse for darura er mangelfuld. Der er mange, der siger,
de er shuyukh. Og hvis de her shuyukh mixer mellem tingene og sælger deres din billigt, så finder det de værste, som har solgt deres din i de tidligere nationer, de har været rabbiner hos jøderne, og præster hos kristne, og hos os. Jeg har nævnt det før, og jeg siger det igen. Vi har 3 slags shuyukh, eller ulama, kald du hvad du vil. Nummer 1, alimur rabbani. En alim, som er rabbani, som virkelig underkaster Allahs lov og bevæger sig i de her rammer. Nummer 2, alim sultan. Alim, der tilhører et land, en stat, en leder, en organisation, en gruppe, som hans halal haram i henhold til, hvilken gruppe han tilhører. Eller stat. Eller en moské. Nummer 3, alimu media. En sheikh for media. Han vil gerne have succes. Han vil gerne kendes. Folk de skal vide. Nogle gange han siger haq, og nogle gange han siger batil. Afhængig af hvordan stemning er. Han følger med stemning. Yani folk har behov for at høre om noget, så hører han i henhold til holdninger, som tilpasser befolkningen. Nej, ikke politikere. Nej. Shuyukh, som bevæger sig i henhold til, hvad folk har behov at høre. Hvad folk har behov at høre, for at skabe en, hvad skal man kalde det, shuhra, fame. For at skabe, at de bliver kendte. At folk, de kan lide dem, med hensyn til det, de siger. At de bliver fame, de bliver ligesom berømte. Deres berømthed vil dukke op, fordi de viser omgivelser omkring dem, at de siger noget, som er sandt. Men i realiteten, de fortæller, hvad folk har behov for. Ikke hvad Allah subhanahu wa ta'ala opfordrer dem til at sige. Og det er der, kæden hopper af. Må Allah beskytte os. وَالْإِنْقِيَادُ لَهُ بِالطَّاعَةِ. وَالْإِنْقِيَادُ. Når jeg siger إِنْقَادَ الرَّجُلِ, det betyder, at den person, han følger. Blind eller ikke blind. Han følger de budskaber med adlydelse, som er kommet af Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor, وَالْبَرَاءَةُ مِنَ الشِّرْكِ وَأَهْلِهِ, at tage afstand fra dem, som udfører shirk og deres folk. وَهُوَ 3 maratib, og der er 3 kategorier vedrørende det. Og dem har han nævnt til at være al-islam, wal-iman, wal-ihsan. Dem som tager noter, så skal I tegne. I skal tegne en stor cirkel, og en mindre cirkel, og endnu en mindre cirkel. Så har I 3 cirkler inde i hinanden. Den ydre cirkel hedder al-islam. Den midtercirkel, den hedder al-iman. Den midterste, det vil sige kernen ind, den hedder al-ihsan. Hermed har du den der 3 cirkler, som illustrerer for dig, hvordan tingene er. Hvis du kigger, hvordan er det, når man udsiger shahada, når man siger shahada, og det er derfor han siger, فَأَرْكَانُ الْإِسْلَامِ خَمْسَ. Søjlerne for islam er 5. Og så siger han, shahadatu an la ilaha illallah. Og shahadatu anna Muhammad Rasulullah. At du anerkender selve trobekendelsesgørelse, det er shahada. Det skal vi forklare lige efter. Og det betyder, at det er din indgangsvinkel til islam. Det er din indgangsvinkel til islam. Og når du siger shahada, så er du lige trådt ind af din første cirkel. Og den første cirkel hedder al-islam. Al-islam. Og det er derfor, når man kigger på, hvordan begynder man at nærme sig al-iman, man begynder at nærme sig al-iman ved de gode gerning og med ilm.
med de gode gerninger og ilm. Uden disse ting, der vil man ikke komme i nærheden af iman. Der vil man ikke komme i nærheden af iman, fordi de kræver gode handlinger. Og gode handlinger betyder, at man bestræber sig efter de bedste. Og det er derfor han siger, فَأَرْكَانُ الْإِسْلَامَةِ خَمْسَةِ Arkan al-Islam, søjlerne af Islam er 5. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Wa iqamu salat, at udføre salat. Wa ita'u zakat, at betale zakat. Wa sawmu Ramadan, at faste Ramadan. Wa hajju baytillahi al-haram, og at komme til Mekka og udføre al-hajj i hajj-perioden. Og så siger han, og fadalilu shahadati qawluhu ta'ala, beviset for shahada er Allahs tale, som er Koran, i surat Al-Imran, vers nummer 18. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, wal malaikatu wa ulul ilmi, qa'iman bil qist, la ilaha illa hu wal azizul hakim. Shahida Allah, Allah har bevidnet, annahu la ilaha illa hu, at der er ingen Gud anden ham. Illa hu wal malaikatu, og selve englene, wa ulil ilm, og vidensfolk, og det er ulama, qa'iman bil qist, og det er noget som er relateret til at det er sandfærdigt. La ilaha illahu, ingen Gud anden ham. Al-Azizul Hakim, hans navn Al-Aziz og Al-Hakim, Al-Hakim, videns. Og det er derfor, når man kigger på det her, så har man nogle ting, man kan relatere til, hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger i hadith sahih Bukhari, hvor han siger, Buni al-Islamu ala khams, selve islam er bygget på 5 ting. Shahadatu an la ilaha illallah, at shahada tilhører Allah subhanahu wa ta'ala, at der er ingen Gud anden Allah, og hans Muhammad er sin sidste budbringer og den sidste profet. Wa iqam salat, at udføre salat. Wa ita'i zakat, at betale zakat. Wa sawm Ramadan, at feste Ramadan. Wa hajju baytillahi al-haram, og en anden riwaya, wa hajju baytihi liman istata'a ilayhi sabila, og det er dem som vil komme til hajj, når de magter både vej og så penge. Når vi kigger på Buni al-Islamu ala khams, islam er bygget på 5 ting, og det er derfor, hvis I vil gerne forstå, hvad er islam, den er bygget af søjler. Den er bygget af søjler. Og en af de vigtigste søjler for at komme ind til islam, som det man kalder en shart, en betingelse, det er shahada. Og hvis en person, han ikke erklærer shahada, så er han ikke muslim. Han skal sige ashhadu, og han qadir, han kan sige shahada, og han ikke siger det, så er han ikke muslim. Han skal sige ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Så når man har sagt til shahada, så er man muslim. Og det er derfor han siger Buni al-Islam ala khams. Og selve shahada er en vigtig indgangsvinkel for at komme ind til islam. Og hvis man ikke kommer til islam via shahada, så har man slet ikke kommet ind til islam overhovedet. Fordi man skal komme ind via shahada og benægte de modsætninger af shahada. Og det er derfor, når en muslim siger ashhadu an la ilaha, det betyder, at der er ingen Gud, der er sandfærdig andet end Allah. Hvad så hvis han siger ashhadu an la ilaha illallah, jeg bevidner at Allah subhanahu wa ta'ala, han er skaber, men jeg sætter partner ved siden af ham, Allah. Og her ser vi, at dem her er kuffar, det er ikke muslimer. Og at bevidne, at Muhammad er Rasulullah, at sige, at Muhammad er din sidste profet. Ahmadiyya siger, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, men de siger, Ahmad er også en profet, som deler profethed med Muhammad sallallahu. Og det er derfor, at Ahmadiyya er kuffar, selvom Ahmadiyya siger, ashhadu an la ilaha illallah, og ashhadu anna Muhammad. Fordi i deres oprindelse, de har modsagt den anden del af shahada. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Og Muhammad her er din sidste profet. Og når man bygger på, at der er en anden profet end Muhammad sallallahu, til det er kufur akbar, og man kommer ud af islam. Og derfor,
Der er mange mennesker, der ikke påpeger disse ting til folk med hensyn til iman og kufr. Tværtimod, de prøver bare at sige, se ashhadu an la ilaha illallah, så er du muslim. Og det der, det er forkert. Det der er forkert. Og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala har bedt os at erklære tawhid. At erklære tawhid. Og at erklære tawhid og benægte shirk. At erklære tawhid og benægte shirk. Og det er derfor han siger, shahid Allah. Allah har været vidne om, annahu la ilaha illahu. At der er ingen Gud andet end ham. Og det er derfor, når folk begynder at sætte partner ved siden af Allah, så kan man sige, så modsiger det den viden, som Allah har erklæret på sig selv. Og så sagde han, wal malaikatu. Her siger Allah, at selv malaika vil vidne. Wa ulul ilm, dem som har ilm, som har viden, de vil også vidne. Qa'iman bil qist, de vil gøre det i henhold til qist. Og så qist, fordi de er retfærdige. Man skal være retfærdig, når man dømmer. La ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Der er ingen Gud andet end ham, al-aziz, ophøjet, al-hakim, som har videnhed. Hvis du kigger, at her Allah subhanahu wa ta'ala ophøjer sig selv. Og når mennesker begynder at ophøje noget andet, end hvad Allah har ophøjet sig selv, så kommer man til at falde i shirk og kufr, må Allah beskytte os. Og der er det vigtigt for os, at vi forstår. Jeg vil ligesom de tidligere cirkler, som jeg har forklaret, når man siger shahada, man kommer til islam, og man bevæger sig ind mod iman, når man begynder at lave salat og siyam, og imanen stiger, man holder sig væk fra haram, så bevæger man ind til imancirklen. Man rammer imancirklen, når man holder sig væk fra kaba'ir, så begynder man at bevæge sig ind mod ihsan. Og ihsan, så siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. At du tilbeder Allah, det betyder, ligesom du kan se ham. Og hvis du ikke kan se ham, så kan han se dig. Hvad betyder det her? Det betyder, at du er 100% overbevist om din tilbedelse til Allah subhanahu wa ta'ala, ligesom Abu Bakr as-Siddiq var, og ligesom de øvrige sahaba har, og ligesom profeterne og de øvrige. Og den her punkt, at opnå ihsan, det er noget, der kræver, at man virkelig arbejder efter sin iman-kriterier. Og det er vigtigt. Det er bare sådan en hurtig introduktion til, hvordan man fordeler disse parametre. Imamen siger, wa ma'naha, og betydning af det. Han begynder at forklare shahada. La ma'buda bihaqqin illa Allah. Ingen, som er sandfærdig tilbed andet end Allah. La ilaha, ingen Gud. Nafiyan, jami' ma yu'bad min dunillah. La nafiya, la benægter, at der er nogen andre, som skal tilbedes ved siden af Allah. Illa Allah, på nær Allah. Muthbitan al-ibadata lillah, anerkendelse at tilbedelse tilhører ham. Når vi kigger på det, så skal vi vide, hvad er det, vi snakker om. Vi snakker om 3 ting. Nummer 1, al-rububiyya. Nummer 2, al-uluhiyya eller al-ilahiyya. Og nummer 3, al-asma' wa sifat. Hvis vi kigger på nummer 1, der hedder al-rububiyya. Hvad er rububiyya? Rububiyya er, at du anerkender, at din Rabb, din skaber er Allah. Og selve din rizq kommer fra Allah. Og alt hvad der sker med dig er ved Allah. Og Allah er skaberen af alt. Kort og kontant. Jeg vil ikke gå i detaljer, fordi det kommer vi til senere. Men bare for at fortælle dig, hvad betyder de 3 kategorier i tawhid. Det er rububiyya. Og hvis vi kigger med hensyn til tashri', med hensyn til hukum, og det der Allah subhanahu wa ta'ala, inil hukmu illa lillah, selve dømning tilhører ham, så er al-hukum tilhørende til Allah og ingen andre. Og hvis du kigger med hensyn til al-uluhiyya, det er tilbedelse, al-ibadah. Alt hvad der har noget med tilbedelse, det tilhører ham. Og al-asma' wa sifat, at Allah har nogle navne, som vi tilbeder ham,
i de navne, som han har fortalt os om. Eksempelvis Ar-Razzaq. Ar-Razzaq, det er ham, der giver os provision. Al-Malik, kongen over alle konger. Alle de her navne tilhører Allah. Egenskaber, det er ligesom Rahim, barmhjertig, nødig. Alle de her, som er egenskaber til Allah, det tror Ahl Sunnati wal Jama'a på. Hvad Allah har lagt til ham selv af navn og egenskab, de tror Ahl Sunnah wal Jama'a på og tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala i de her pånævnelser, som Allah har nævnt sig selv. Og der er ikke noget galt i at lave dua og kaldelse på de navne, som Allah har fortalt os om ham. Og det er derfor, at imam han siger, Dun Allah, illa Allah, muthbitan al-ibadata lillahi wahdah, la sharika lah, fi ibadatih, at ikke stille med en tilbedelse til Allah i hans hændelse, og det er at udføre en ibadah til andre end Allah. Kama annahu la sharika lahu fi mulke. Og der er ikke nogen, der må dele den kongerige, som Allah har. Hvordan skal vi forstå det her? Det skal vi forstå, at Allah han er skaberen, og skaberen er alt. Han har skabt jorden og himlen og det hele. Og når du og jeg, vi skal tilbede, så skal vi tilbede Allah. Og vi skal vide, at vi skal underkaste os Allah. Og når vi som mennesker, så skal vi rette os i henhold til, hvad Allah har bedt os om at gøre. Og hvis vi ikke gør det, så kommer vi til at være kuffar, må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Og det er derfor i surat Hud, Allah subhanahu wa ta'ala siger, surat Hud, vers nummer 110, فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ لَمَّا جَاءَ أَمْرُ رَبِّكَ. Allahu Akbar. فَمَا أَغْنَتْ. Hvad der skete med de her guder, som de tilbede, de har ikke været en erstatning for den, og de har ikke været en erstatning med de, som de kalder, i stedet for Allah overhovedet. Lamma jaa amru rabbik, når Allah subhanahu wa ta'ala han kommer med hans kaldelse, subhanahu wa ta'ala. Allah siger i surat al-Hajj, vers nummer 62, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala han er sandheden. وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ. Og de som de kalder til er batil, forkastelig. وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. Og Allah er hophøj, og han er den største. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Najm, vers nummer 19-23, أَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى. Har I set disse statuer og disse guder, som blev kaldt Lat og Uzza, som kuffar, arabisk kuffar har tilbedt? وَمَنَاتَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى. Og det her, den nummer 3 er Manat. أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنْثَى. De har begyndt at give Allah subhanahu wa ta'ala nogle ting. Kuffar, de er sjove. De begynder at finde på deres egen måde at være på. Så de har begyndt at lægge, at vi har en gud, der hedder Lat, og vi har en gud, der hedder Al-Izza, og vi har en, der hedder Al-Manat, og så begynder de at sige, Alakum al-Dhakar wa lahu al-Untha. De begynder at sige, at de her guder, de kan godt have nogle ting, som er noget godt, ligesom at kuffar Quraysh, de plejer at sige, vi skal have kun hankøn, og vi gider ikke have hunkøn, fordi hunkøn skaber, nedlærende hængelse for os, og det er noget, som er forkasteligt, bla bla bla, og det er derfor, de begynder at sige, at Allah Azza wa Jal har døtre, og det er hvem? Malaika. Alakum al-Dhakar wa lahu al-Untha. Til jer tilhører drengene, og til ham tilhører pigerne. Tilka idhan qismatun dhiza. Det jeg har sagt og gjort er faktisk en fordeling, som er uret. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'akum. Disse er nogle navne, som I selv har skabt med jeres egen forfædre. Ma anzalallahu biha min sultan.
Allah har ikke nedsendt noget, som tyder på det. I yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfus. De følger er deres tvetydige tankegang og deres egen indre lyst. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى. Og det de har fået, de er den guidance, det vil sige retningslinjer af Allah, og det er Koran, og det er med Muhammad s.a.w. Og Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat Yusuf, vers nummer 40, surat Yusuf, vers nummer 40, مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ إِلَّا أَسْمَاءً سَمَّيْتُمُوهَا. De I tilbeder er nogle navne, som I selv har skabt. Allahu Akbar. Antum wa aba'ukum. Ja, og jeres forfædre. Ma anzal Allahu biha min sultan. Det er ikke noget, som Allah har vist eller sagt. Det er faktisk meget sjovt, når man siger på de her demokratiske muslimer nu om dagen, den der ayah passer dem bedst, hvor Allah siger, Ma ta'buduna min dunillahi illa asma'an sammaytumuha. Når I kalder folk, at de skal være med i alle de stemninger og afstemning, det er noget, som I selv har skabt. Ja, er jeres forfædre. Hvorfor? Når I kalder folk til haram, og ikke haram faktisk, til shirk, så er det fordi, I vil gerne påvise noget, som I selv har opnået. Må Allah beskytte os. Må Allah beskytte os. Wallahi, det er forfærdeligt at høre, at der er nogle mennesker, der vil synke så lavt, som de har gjort. Men det er typisk, at de her mennesker er så lavt i deres tanker, fordi deres manglende viden er tawhid. Manglende viden er tawhid. Eller lyst til dunya kan misbruges. Lyst til dunya kan misbruges. Og han siger, وَتَفْسِيرُهَا. Nu siger Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, alaihi rahmatullah, med hensyn til La ilaha illallah, tafsiruha. وَتَفْسِيرُهَا, det vil sige forklaring, fortolkning, eller oversættelse af den her shahada. الَّذِي يُوَضِّحُهَا, de der beviser det, illustrerer det. قَوْلُهُ تَعَالَى, de som Allah siger. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ, når Ibrahim har sagt til sin egen far, وَقَوْمِهِ, og hans folk, إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ, jeg tager afstand fra det I tilbeder. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي, men på nær ham som har skabt mig, det vil sige Allah. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ, han kommer til at rette mig og sætter mig på den rigtige vej. وَجَعَلَهَا, han har gjort det, kalimatan baqiyatan fi aqibih, og det er noget som han har gjort i henhold til hans egen slægt. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, så de vender tilbage. Når vi tager den her ayah, hvad er det den illustrerer? Den illustrerer hvad Ibrahim har gjort. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ, han taler til sin far, og han taler til sine egne folk, hvor han tager afstand med de, som de tilbeder. Og hvornår begynder folk at tage afstand med hensyn til, hvad de tilbeder? Det skal en muslim altid gøre. Han skal tage afstand, og han skal lave bara'ah fra shirk, og bara'ah fra folket, som udfører shirk. Og det mindste er det, man kan gøre det med hjerte, hvis man ikke kan gøre det med tung, eller noget lignende. Og det er derfor Ibrahim alaihi salatu wassalam, da han gjorde det over for dem klart og tydeligt, hvor han sagde, Innani bari'um mimma ta'budun, og jeg tager afstand af de som I tilbeder. Og det er derfor mange muslimer nu om dagen, desværre, de tager ikke afstand af de som folk udfører. Og han siger, illa alladhi fatarani, ham som har skabt mig. Det betyder Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor folk, de kan ikke værdisætte, hvad Allah har givet mennesker, og stedet for værdisætte de mennesker, som de selv har skabt. Og det er nogle illustrationer og nogle tanker, som de selv har ligesom dannet. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. قل sig, يا أهل الكتاب, o bogens folk, kom til en fælles ord. Hvilket fælles ord? بيننا وبينكم, som er en fælles ord for os, mellem os og jer. Allah, at vi
na'buda, Allah na'buda, at vi skal ikke tilbede andet end Allah, Allah na'buda illa Allah, wala nushrik, at vi skal ikke danne shirk på hvem? På Allah, wa alla nushrika bihi shay'a, vi ikke danne en shirk over for Allah, wala yattakhidh ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, at vi ikke begynder at tilbede hinanden stedet for Allah. فَإِن تَوَلَّوْا, hvis de har vendt ryggen til dig og til Allah subhanahu wa ta'ala, hans profet, فَقُولُوا, sig til dem, når de vendte ryggen til disse budskab, som du kom med, så skal du sige, فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمِينَ, sig til dem, at vi bevidner, at vi underkaster os Allah, og vi er muslimer, Hvorfor sagde Allah subhanahu wa ta'ala, og Ahl al-Kitab, kom, for at opfordre dem til, at de skal komme til islam, og kalde til tawhid, og underkaste sig Allahs budskab. Men mange mennesker siger, prøv at se hvad Allah siger, taler pænt til dem og siger tingene. Naam, en muslim, når han kalder folket, han kalder den pænt, og han bruger nogle pæne ord, det er klart. Han opfordrer dem til at komme til islam og til tawhid, og det er vigtigt, at en muslim, han gør det her. Men herfra tog Muhammad s.a.w. bara'a fra Ahl al-Kitab, når de har ikke adlydet Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor han sagde, i selve ayah, som det tidligere nævnt, فَقُولُوا, når de ikke accepterer, فَقُولُوا اشْهَدُوا, I skal være vidne om, بِأَنَّا, vi er muslimun. Muslimun, det betyder, at vi underkaster os Allah. Når de underkaster Allah, og de andre underkaster shaitan. Og det skal man være klar over. Heraf stopper dersen for usul al-thalatha, og vi skifter over til Riyad al-Salihin, inshallah. Som sagt, vi